Jeg tror meget, at det her med, visuel identitet, det har det startede med én ting og har ændret sig rigtig, rigtig meget over årene. Mm-hmm. Jeg ved i hvert fald sådan rent tøjstilsmæssigt for mit vedkommende, har jeg været i alle retninger. Og har altså forsøgt mig med alle mulige forskellige ting. Mm. Og lidt landet på sådan en mellemting nu. Du har været goth, har du ikke det? Nej, jeg har ikke været helt goth, men jeg har været... Jeg har været sådan lidt, lidt punket, ja. Ja. Jeg ved ikke, jeg kan huske... Jeg tror, det er sådan det cooleste øjeblik, jeg har haft i, i min opvækst. Det var... Min far, han var sådan rigtig high for nerd. Eller han er rigtig high for nerd. Han havde sådan en kæmpe poster af The Wall. Og det der, altså det der hoved, der kom ud af væggen. Det var sådan, altså, jeg havde selvfølgelig mareridt om det i rigtig, rigtig lang tid. Men det var sådan det der med... Det skingre, det udfordrende. Det der, der er lige på kanten hele tiden. Mm. Det var... Det er altid sat sig fast som noget af det, jeg husker som allerfedest. Mm. Jeg tror, det er sådan... Sådan barndomswise for mig, tror jeg ikke rigtigt, der har været... Jeg kan ikke rigtig se sådan nogle visuelle udtryk for mig. Jeg kan se episoder, hvor jeg har lyttet til en hel masse forskellige ting. Men sådan rent visuelt, tror jeg, det er noget, der er formet, efter jeg begyndte at tage stilling til mine omgivelser på en eller anden måde. Og ikke så meget noget, jeg har fået stukket ned i halsen. Mm. Så for mig at se, så er jeg sådan... Jeg tror, det er kommet i hvert fald i forbindelse med teenagerne, og at man ligesom fandt ud af, at man kunne udtrykke sig på forskellige måder via tøj og via måden, man ligesom ser sig selv på og ser verden på, hvilke briller man ligesom tager på. Helt sikkert. Altså det er... Jeg har altid tænkt sådan lidt som, at altså det kræver, at man er ret selvbevidst og være bevidst om sin stil, ikke? Ja, altså sådan, og især når man snakker artistisk, så er det jo en proces, og ikke... Altså, den første koncert, jeg nogensinde spillede, der er humørbukser på. Eller, ja, ja, præcis. Tænker jo ikke over, hvilke signaler jeg sendte der overhovedet, og det er det samme. Og så lige pludselig kommer der en manager og siger, at man skal have signetøj på. Så ja. Tænker man, hvad fanden snakker du om, man? Så skulle jeg ikke have fucking signetøj på. Altså sådan... men så man kommer længere og længere ned og sådan begynder at sådan virkelig, skal man sige, se teknisk op til folk, så får man ligesom sådan en dybde af, at du bliver egentlig et, altså forstår mig ret, et brand, når man er et band, ikke? Og du skal symbolisere noget meget unikt, du skal symbolisere dig selv, altså den identitet, vi har sammen. Mm-hmm. Og det er jo sådan, altså, der er så mange fede ting i verden, som hvis, altså hvis jeg skal tage den tilbage, for eksempel som The Wall der, altså det udfordrende, det er lidt skæve. Og sådan, altså for eksempel, da vi sådan startede med at tage os virkelig selv seriøst for et års tid, sådan, så vi faktisk meget mod Japan. Fordi Japans musikindustri er nok den mest mærkelige i hele verden, men de har det her koncept med, at man skal... man skal altid have et avatar. Du kan ikke have et brand uden at have et avatar. Det vil sige, at du skal kunne sælge. Det kan være, jamen i vores tilfælde bliver det en kat. Præcis. En siamesisk kat, eller en sphinx-kat. Ja. Hvor at, hvis vi skulle til Japan, så skulle vi så lave små modeller af den, og så kunne sælge dem som merchandise, ikke? Og oven i det er det også meget det her med, at man skal kunne få fans til at klæde sig ud som den her avatar, som man ligesom skaber for dem. Og det er sådan helt syret i Vesten at tænke på, at folk kan, altså kommer til koncerterne og gået så meget op i brandet, at man forsøger at klæde sig ud som en bestemt figur, som bandet ligesom har bestemt for en. Ja. Altså sådan nok det tætteste, der kommer på i Vesten, det er sådan noget, så har man, hvad hedder det, altså Dead Mouse for eksempel, eller sådan noget, der har den klassiske hoved og alt det der, ikke? Men Gorillaz også. Gorillaz også, rigtig godt eksempel. Men altså det er bare taget til det næste niveau i Japan, hvor at altså vi var ikke interesseret i at gå ud og lave hentai figurer af os selv, så anime manga figurer tror jeg måske er bedre. men der er også lagt en kæmpe inspirationskilde i Berlin og sådan hele posh bevægelsen. Det der med det meget klinisk rene, og sådan, med at du har en habit på, men du åbner den også helt, altså fordi du skal også lige udstationere, at du skal lige en businessmand, der har festet i hvert fald 40 timer, ikke, på diverse ting. Jeg har faktisk kigget meget til en fransk artist, der hedder Gesaffelstein,
som har lavet sådan en, der var sådan et live show med ham, hvor han står og ryger 400 smøg og har sådan en eller anden form for blæser på, som er sådan totalt, altså sådan helt åben, og skjorte der knappet helt vildt meget ned, og han er totalt ødelagt, og men virkelig stilet alligevel. Mm. Og det jeg tror meget det der udtryk, hvor det ligesom fusionerer lidt mellem det rene og det beskidte. Det tiltaler os helt vildt meget. Rent stilistisk. Fuldkommen. Og så tilbage til hvorfor det bliver en kat, det var simpelthen fordi, at det er sådan, altså det med en sfinkskat, den er pissedyr. Det er sådan, altså det er jo et, man næsten kalder det magt. Ja. Udstationering. Ja. Et eksempel at man går ud og betaler 40.000 kroner for en kat, ikke? Og så har den ikke engang hår. Og så har den ikke engang hår. den er jo ikke særlig køn, men den er fandme udfordrende at kigge på. Ja. Så der er sådan ret mange ting i, ja, det skulle være vores avatar, fordi den er virkelig udfordrende. Den er stødende. Det er mange reaktioner, vi får på det. Det der med sådan, ej, nu stopper jeg fandme med at bruge den kat der, ikke? Men det er sådan, det er jo lige præcis det, den skal. Den skal være provokerende. Men det, der også er med den, det er, at den også er sindssygt elegant. Så det er virkelig, altså det rammer vores forsøg på vores visuelle identitet sindssygt godt, fordi det er det grimme i det smukke på en eller anden måde. Og sådan, ja. Eller i hvert fald elegante. Så jeg tror meget, at den har ikke været definerende for vores udtryk, men den har passet sindssygt godt ind i det udtryk, som vi gerne ville afstedsende. Og så er det faktisk også lige pro tip, det er super let at skaffe sådan nogle katte, fordi at folk giver dem glædeligt ud, leger dem ud. Folk, der har sfinkskatte, vil gerne have taget billede af dem. Ja. Det kan man godt benytte. Det gør vi i hvert fald. Men er sådan rent sceneligt, vores, altså, det er jo, for mig har det altid været rock, altså. Ja. Fuldkommen. Ja, men ja. Det er det også, altså det er jo, det skal være rough, og det skal ikke, altså igen kan det også, altså elektronisk musik kan også hurtigt blive altså for rent og for, nu prøver vi ligesom, og nu har vi DJ-sæt, og så smækker vi en DJ-pult op og har måske nogle visual-flader, som er i et eller andet ligegyldigt. Og jeg tror meget, vi har kigget, altså specielt meget mod rock, hvor det igen bliver sådan lidt, det må godt være lidt gritty, og det må godt være sådan lidt beskidt. Dyrisk. Ja, dyrisk. Og specielt sådan noget som Nine Inch Nails har lavet sådan nogle vilde visuelle koncepter, hvor de har haft sådan nogle LED-skærme foran dem og bag ved dem og på linje med dem, hvor at de kan slukke sig tændes for, hvor de kan skjule eller vise dele af scenen. Og der, de har lavet sådan det mest sindssyge setup, ja. Fordi at de her LED-skærme, det er bare sådan nogle tynde, tynde paneler, som står altså sådan med et stort mellemrum. Men når de så lyser de så kraftigt, at det er som om, at de her gaps mellem panelerne, de bliver usynliggjort på en eller anden måde. Mm. Det er sådan helt vanvittigt teknisk, ja. men det ser virkelig, virkelig godt ud, når det fungerer. Og virkelig dedikeret at lave. Virkelig dedikeret. Så virkelig langt, så sætter det. Ja, men sådan nogle, altså, og det de også leger meget med de her visuals, altså det er at bryde, altså hvad skal man nærmest sige, den fjerde væg på en eller anden måde på scenen, fordi det er, altså det de leger med, det er at lave tredimensionelle figurer. Altså hvor vi, jeg kan huske, det var vores VJ, der viste os de videoer. Nine Inch Nails, altså jeg har altid været kæmpe fan af musikken, men jeg har aldrig sådan gået på YouTube og set en live video af dem, og jeg har aldrig haft fornøjelsen af at se dem live. Men sådan at forstå hans take på det der med, hvordan man egentlig lige pludselig bruger scenen som altså et tredimensionelt spektrum på en 2D-skærm, ikke? Altså så man får lige pludselig alle mulige mærkelige dimensioner på de scener der. Og det er jo det, de gør. Mm. Altså sådan noget med at live-projektere. Det står på scenen og laver sådan lange, ja, altså sådan, sætter et nyt perspektiv på scenen. Det ser sindssygt godt ud. Vi så på et tidspunkt et koncept på en festival i Berlin, som hedder Amnesia Scanner, som er det her, det er tre gutter, der spiller elektronisk musik, som står inde mellem to lærreder, og så bliver de her lærreder oplyst afhængig af, hvordan man vil skabe dybderne i det her rum. Så man, det er faktisk, det lærrede er gennemsigtigt, indtil der kommer lys fra siden, hvor det så, altså det bliver umuligt at se, hvad der er bagved.
Vi synes begge to, at konceptet var lidt ekstremt, men ideen omkring det her med, at man leger med dybden i scenen, at man ikke bare er, når man I spiller musik, I har instrumenter med, jamen så er der scenekant, instrumenter, bagvæg. Mm. Så er det ligesom, så kan man ligesom lege med de her dybder her i, uden at det kommer til at virke distancerende for publikum, fordi man stadig kan se hjem og stadig kan se skygger. Mm. Helt sikkert. Og det er en hel masse forskellige sådan koncepter, der kunne være vildt interessant at arbejde med i fremtiden. 100%. Det er rigtig dyrt. Det er rigtig dyrt. Det er rigtig dyrt. Men jeg tror meget, altså sådan, det vi har gået efter sådan live visuelt, altså sådan, hvis man ikke skal snakke om de ting, vi bringer med os på scenen, men hvordan vi opfører os, og sådan, altså vores udtryk i os selv, det har altid været det meget, meget brutale, altså det, hvad skal man sige, på en eller anden måde, det er lidt kaotiske, altså, fordi det skal, altså vi er ikke bare en producer duo, vi er et band, der agerer sammen på scenen, og det, altså, den vildeste koncert, jeg nogensinde har set, det var Race Against the Machine i Finsbury Park, hvor at, altså, det er jo 30.000 mennesker, der fungerer som et tæppe i publikum, ikke? Og det gør det kun fordi, at de fire personer, der står på scenen, ligger fuldkommen op til det. Og det er det samme, vi forsøger at gøre. Nu er det ikke lige fordi, vi spiller for 30.000 mennesker lige nu, men altså, det skal sgu være en vild fest. Det skal det. Men det skal også være en intelligent fest. Mm. Det er ikke... Jeg tror også, det er enormt vigtigt at for os, at det visuelle, vi har med på scenen specielt, det underbygger musikken og ikke omvendt. Mm. Sådan at det ikke kommer til at være det visuelle, der ligesom tager over. Men at det ligesom opfordrer til noget vildskab, og det opfordrer til at holde ekstra øje. For jeg tror, når vi har vores VJ's med ude, så tror jeg virkelig, at folk får svært ved at ligesom se væk fra scenen og koncentrere sig om alt muligt andet. Ja. Og det synes jeg specielt fungerer sindssygt godt. Undskyld. Men det er også altså det har altid været vigtigt for os at lave, altså nu er det ikke fordi vi har kompetencerne til at lave visuals, men at lave dem i samarbejde med sådan at vi overværer alt, og vi hele tiden har en kreativ proces i at skabe visualsene, sådan at man ikke lige pludselig står på scenen, og så er der et eller andet mærkeligt at køre i baggrunden. Men det vi er faldet på, det er sådan de meget minimalistiske rammer, altså igen det kliniske. Men hvor vi så udnytter lysstyrken simpelthen til at skal man sige, give folk chok, men altså fuldkommen. Så altså, vi agerer nogle, når vi har VJ's med, og vi har lysproduktion med, så agerer vi nogle meget voldsomme silhuetter på scenen, fordi det er baglys, vi kører med, fordi det skal være helheden, der giver det der moment, du snakker om, hvor man simpelthen bliver nødt til at kigge på scenen, fordi at, altså, det er, der sker så meget, og det er så interessant, det der sker på scenen, at man for eksempel ikke kigger ned i sin telefon under koncerten. Det er altså målet. Det er det. Altså for folk ikke i telefonen. Præcis. Så tror jeg også meget det der med, at vi, altså I, som du siger, vi fungerer som silhuetter på scenen. Det tror jeg også, det gør ligesom det her med, at det kan godt være, at vi egentlig i og for sig er anonyme på scenen. Men det er også fordi, vi skal være kuratorer for det her, der skal ske noget blandt publikum. Mere end at vi skal være publikum, der kigger op på et band, som kigger ned på publikum. Mm. Det skal ligesom sådan, vi behøver ikke at fremstå som nogen, altså som nogen stjerner, eller behøver at fremstå som, at det, altså det, vi er ligesom, ikke underholdning, men vi er sådan, vi skal være en del af festen, og vi skal være en del af det, der sker blandt publikum, mere end at vi skal være noget, som er ligesom sådan, vi skal ikke ophøje os selv, hvis man kan sige det. Altså den eneste måde, vi kommer i gang på en scene, det er, hvis... Altså vi kan ikke rigtig lave en fest, hvis vi ikke får et feedback fra publikum til at starte med. Mm. Der er en fest i forvejen. Altså så det skal være sådan en... Det skal følges af igennem det hele. Mm. Og det er jo... Altså det er vores læringsproces, og den er stadig i gang med, hvordan man agerer i at gøre det der, fordi at der er ikke noget med at kigge sig, og så bare komme ind på en halvtom scene og så bare, åh, hvad så? Ikke? Og så holde en kæmpe fest for sig selv. Ja, jamen, det er rigtigt. Altså det er jo... Det er rigtigt. Det er føle-føle det hele. Ja, og det er lidt svært at være føle-føle, når man skriver elektronisk musik. Ja. Så man skal have folk med fra starten, fordi ellers så er den svær at pick up halvvejs ind i selv. Undskyld. Ja,